Hej, jeg hedder Sara Rytzov, og jeg er taleskriver af bryllupstaler. I går der fortalte jeg om evidentia, evnen til at få folk til at se ting fra sit indre blik. En måde, jeg selv har brugt det på i en tale, det var til talen til min søsters bryllup, hvor jeg skal beskrive, hvordan vi har været unge sammen, og hvordan det har set ud. Så det, jeg siger til hende, det er, at vi har været unge sammen og har haft en ungdom, hvor vi har sunget solen ned på ølejr, hvor vi har holdt sammen gennem kærestesorger og cookie og is. Vi har gået med lyseblå øjenskygge og tyllet lipfromilch. Vi har taget på dansegulvet i Sorø på Chaplins med det her mega prullede sted, hvor dansegulvet var lavet af et meget underligt glat materiale, hvor at hver gang der blev spildt øl på, så var det så glat, at man ikke kunne undgå at falde. Så vi havde den her aftale med Sofie, at hvis en af os faldt, så skulle de andre lægge sig ned på dansegulvet i et håb om, at det ville være mindre pinligt. Lad os bare sige, at det ikke lykkes. I eksemplet kan du se, hvordan jeg får brugt får lavet nogle beskrivelser, både af den her lille anekdote om, hvordan vi falder på dansegulvet. I kan nok høre, at jeg har været rigtig stilfuld som ung, men også det her med at sige kærestesorger og cookie og is, som samtidig er et bogstavrim, og forklare det lyseblå øjenskygge og lipfromilchen. Jeg synes i hvert fald et meget fint eksempel på, hvordan at man bare med lidt flere beskrivelser kan få folk til ligesom at se for sig i det her eksempel, hvordan det så ud, da jeg var ung sammen med min søster. Følg med her for flere råd og flere eksempler, eller på min Instagram, Sara Rytzov taleskriver, eller log ind på min hjemmeside, dengodebryllupstale.dk, hvor du også kan læse om, hvordan jeg kan hjælpe dig med at gøre din tale endnu bedre. Hej!